Om lidt er der lounge på vores egen kanal. TV2 byder på dansk komedie med Alle for en, med blandt andre Jonathan Spang, Rasmus Bjerg og Mick Øgendahl. Vi slutter med en familieforøgelse i Zoologisk Have. For den her lille fyr kom til verden for snart 2 uger siden hos chimpanserne i Zoologisk Have. Han hedder Sengo, og han elsker at hænge hos sin mor. Og der bliver han hængende trygt og godt, i hvert fald det næste år. Og ja, det er en abe. Rigtig god fredag.